Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Ja, det er vores gang, hvor landstrøjen hænger for diverse spillere, og blandt andet Suarez her mod Sverige. Så den skulle selvfølgelig også op og hænge, ligesom alle de andre. Så nu skal vi finde en til min. Et sted til min trøje, som jeg fik. Var afsted med 21 og fik min debut mod Singapore. Så lad os prøve at finde en plads. Jeg tror, vi hænger den her. Kom over og hænge her. Skal vi gøre sådan her? Uden falder ned. Der er ikke andet skur. Ja. Sæt lige bord på kampen. Jamen, det gik godt, synes jeg. Der var ikke det store at lave, men det der var, det synes jeg, jeg tog fint fra. Så en god debut. Desværre vandt vi ikke, men en uafgjort, det vil til at leve med. Så det betyder meget for mig. Altså, det gør det helt sikkert. Nu har jeg spillet på alle ungdomslandshold, så det er da selvfølgelig stort. Så jeg er rigtig, rigtig stolt over det. Hvordan forløb turen ellers dernede? Jamen, det var rigtig, rigtig godt. Det var en god tur. Jeg kender alle drengene selvfølgelig, så det var dejligt. Jamen, faciliteterne var gode, og to gode kampe, hvor vi blev matchet, så det var sådan formålet med det, kan man sige. Mm. Prøv lige at sætte ord på, at du, altså, det var et par halvstore navne, der hænger på væggen her efterhånden. Hvordan kom op og hænge på siden nogle af dem? Jamen, det er da stort. Det er da stort, når man lige, som du selv siger, lige kigger rundt, så er der mange store navne, så jeg er da selvfølgelig enormt tilfreds med at komme herop. Så det skal der ikke være nogen tvivl om.